Vi står foran Sebastian Brodensens hus. En stor alkoholforbruger, som der er svært ved at kontrollere, hvor meget han drikker, og hvor ofte han egentlig går ud og drikker. Vi vil gå ind for at snakke en tur med Sebastian om, hvad man kan gøre. Ja. Hej Sebastian, må vi godt komme indenfor? Ja, det må jeg da så gerne. Tak. Bare følg med. Mange tak. Og hvem er det så, vi sidder med her, Sebastian? Det er min gode ven Patrick Æggehede, som også skal med mig i byen i dag. Hvor ofte går I to i byen sammen? Ja, det er svært at sige. Jeg tror, vi går i byen sådan mindst 2 gange om ugen. Vi elsker at socialisere os i byen, og vi elsker bare bylivet og mennesker og alkohol. Er det ikke rimelig dyrt at gå i byen 2 gange om ugen? Det kan jo komme op og koste mange penge, når man kun er på SU. Ja, men så er det heldigvis for os, at vores SU, den dækker nemlig for vores alkoholforbrug om ugen. Her Patrick, vi hører fra Sebastian, at I går i byen sammen cirka 2 gange om ugen. Er det ikke rimelig dyrt? Jo, det er det. Det tager faktisk største del af vores SU, men vi bruger nogenlunde omtrent det samme. Sebastian siger også, at det var en god måde at socialisere sammen med andre mennesker. Får du mange nye venner i byen? Det har jeg helt sikkert gjort. Hej Sebastian, kan du fortælle os, hvad der specifikt er på bordet? Ja, det kan jeg sagtens. Altså, her foran os, der har vi noget telt, som vi drikker meget af. Her i den her flaske har vi lidt vodka, som vi har gemt til den her gang. Så har vi en mokai, som også er meget lækker. Så har vi noget faxe, som vi bruger til opblanding, mest med hvid rom, som jeg er her. Så har vi noget Captain Morgan. Nej, det var ikke Captain Morgan, det var her. Captain Morgan. Og til sidst noget Coca Caramel, og det kan vi bruge noget kakao til. Smager de her ting så godt, eller er det bare noget, hvor der er masser af alkohol i? Vi prøver så vidt muligt at få det til at smage godt, men det er ikke altid det lykkes. Men det primære mål ved at drikke, det er bare at blive så stiv som muligt, så det smager normalt meget dårligt, fordi vi putter rigtig meget i. Har du en favorit? Ja, jeg kan rigtig godt lide Captain Morgan blandet op med Faxe Kondi. Det er altså bare lækkert. Hvad er din favoritdrik så, Patrick? Jeg er rigtig glad for vodka og appelsinjuice. Det er også en klassiker. Hvilken vodka er så din favorit? Det kommer lidt an på budgettet. Som regel så kører vi bare en slavevodka. Vi sidder her med Julius, som en af Patrick og Sebastians venner, som de mødte i byen for et par måneder siden. Hej Julius. Hej. Hvorfor går du i byen? Jamen, det kan være, fordi jeg har haft en meget svær periode i mit liv. Drikker du så meget alkohol, ligesom Patrick og Sebastian også gør? Jeg drikker meget alkohol, men jeg har haft et forløb, hvor jeg har taget rigtig mange stoffer. Hvilke stoffer tager du så, når du er i byen? Jamen, det er sådan lidt af det sædvanlige hash, og så coke, LSD, GMD, MDMA, ecstasy, THC, amfetamin, PHP, PCP. Så generelt det meste, jeg kan få op fra en overflade. Tager du så det hele på én gang? Jeg tager ikke det hele på én gang, men der er jo mange stoffer, som du nok ved, der kan blandes rigtig godt. For eksempel LSD og GMD, det er en rigtig herlig kombination. Altså får man virkelig adrenalin helt over, det fyrer bare derudad. Det er rigtig fedt, når man er i byen. Tak fordi du gad medvirke. Det er bare i orden. Held og lykke fremover. Jo, tak. Og så husk derude, banen er ikke altid 100 meter. Og hermed siger vi farvel til Sebastian og Patrick og Julius. Vi har mødt nogle unge mennesker, som der har en alternativ livsstil, men det er nok den, de fleste unge har. Tak fordi I gad medvirke, drenge. I må have en god bytur. Mange tak. Tak skal du have. Mange tak. Mange tak. Tak skal du have. Held og lykke fremover. Tusind tak. Nu skal Patrick, Julius og Sebastian i byen igen. Og så til jer derude. God ryger. Vi elsker simpelthen bylivet. Vi elsker at være sociale. Det lyder som en god måde at socialisere sig på, men er det ikke dyrt for jer? Ja, men så... Har du en favorit? Ja, det er Captain Morgan og Cola. Ligesom Sebastian? Nej, han drikker det med faxe. Oh. God. Når du er i byen, drikker du så også meget alkohol? Ja, altså jeg drikker meget alkohol. Men fuck nu af!